Halløj og velkommen til FlesiaGaming.dk og velkommen til min aften livestream. Det er lang tid siden jeg har streamet så sent. Og så på en søndag. Hej alle sammen som sidder og ser med allerede nu. Det er jo helt vildt hvor mange der vil være med på sådan en ting i aften her. Hej Nick, hej Glenn, hej Jesper, hej Mark. Har du haft en god dag? Jeg elsker at se dig i spille og er glad for at du gider at bruge din tid på det. Mark, det er jeg glad for, at du synes. Hej Cute Dog, hej Dragon, hvad skal I lave i dag? Vi skal høste så meget. Det var sent, du begynder, og hej. Ja, jeg begynder sent i dag, Mathias. Jeg har ikke haft tid hele dagen i dag, men jeg har haft lysten til det, så jeg blev lige en sen aftenstream her i dag. Men skal vi ikke hoppe på TS til de andre to? Halløj. Hej. Okay, I føler sig ikke at holde med hornet i bunden. Vi har gjort det de sidste 3 minutter. Hvor er vores løn? Bubba, skal jeg ikke lige tage casen og så køre ned og hente ploven og det? Så kan jeg nemlig få solgt... Nej, men jeg skal nemlig have solgt den anden dernede nemlig. Og det kan du jo ikke gøre. Jeg skal lige logge ind som admin. Der er kun på tilbud. Ja, vi har ikke noget at bruge det til. Jo, du kan købe den lille plov jo. Og så endelig når vi begynder med stream, så virker mit headtracking ikke. Det er jo typisk jo. Det er så typisk sådan noget. Der er blokade, ja det er der i hvert fald. Hvorfor virker mit reset-knap ikke? Det er der en god grund til, fordi jeg har spillet EvoTruck sidst. Ja. Så jeg har den forkerte profil. Det kommer an på, om du har en egen server. Sådan. Koster T noget... Nej, TS koster ikke noget at bruge, men det koster noget at lave en server selv. Hvor fanden er den plov blevet sat hen? Hvorfor kører jeg herover, når vi havde høstet det? Sidst. Det hele det skulle gerne være sået igen. Marco 8 er ikke sået igen. Er den ikke? Den er ikke sået færdig, nej. Den så det er ikke færdig jo. Nå, jeg er i gang med at slå græs. Lækkert! Har du det godt? Jeg har det rigtig godt. Kig op. Hej Ingvej! Hvad koster det cirka, hvis jeg må spørge? Det kommer an på, hvor mange slots du skal have. Den står der lige der. Knuppen mange der mangler. Koppen. Nå, koppen. Det er kun forlås der ligger dernede. Ja, men jeg kan ikke få koppen til at virke ordentligt. Det er lidt der problemet ligger. Den gider jeg ikke starte. Makes sense. Glæder mig mega meget til morgen skal nemme på lejretur i Sønderjylland. Sønderjylland, det er et godt sted. Så nu virker koppen. Nej, jeg spiller først. Også på Sandy Bay og skal høste. Nå, så Mark 8, den er ikke... Den er ikke sået færdig, nej. Der er bare nogle striver endnu. Nå. Så må vi bare høste det, der er at høste. Jamen, det er Mark 11, 13 og 14, der er klar til at blive høstet. Ja, Mark 4 er vel også? To sekunder. Kigger lige. Nix. Er den heller ikke sået? Jo, den er sået, men den er gror. Nå, men så må vi jo bare lige spole i tiden, jo, når vi når dertil. Ja, vi har de tre marker, vi skal høste først. Ja. Jeg bliver ikke ved så længe endnu. Altså, det skal ikke være sådan, at jeg sidder og spiller flere timer. Jeg spiller nok en 2-3 timer i dag. 2, max. Ja. Jeg spiller nok til klokken 9 eller sådan noget. For jeg skal også op i morgen. Ja, det er det. Det skal vi andre. Hej Emil! Hej Carsten! Velkommen til streamen.
Nå, Simon han er i gang med høst. Nå, men det er jo fint. Mange tak for following, JBN2307, så der står pris på dit follow. Velkommen til streamen. Hej Thomas, velkommen til stream. Nej, lige nok lige. Simon skal være i tiden, nej. Hej Carl, velkommen til stream. Hold kæft mand, der er 44 der ser med. Og vi lige startede. Har du fået sub-knap? Det har jeg. Det er ved at være en 3 uger siden, tror jeg. Hej Lukas. Det er snart tid til første resub. Ja. Yeah. For dem der gider det. Ja. Yeah. Mange tak for following. Katja, alle. Eller alle. Alle. Undskyld hvis jeg ikke kan udtale dit username ordentligt. Mange tak for following, Lukas Gade, så der står pris på dit follow. Velkommen til streamen. Også til dig, Katja. Kaja, hed du. Hvor mange spiller du med i dag? Kim og Simon. Så det er to. Mig og Steffen! Goddag Jesper. Hej cute dog. Lyder som om det var en god sang. Ja, det er noget mærke. Der er godt power i den. Hvor meget er I begyndt på? 11. Okay. Kip, det her tænker jeg at høre, den hører vi som sendt, som vi i fredags. Kender du Madde.dk, Mathias? Ja, ham kender jeg godt, jeg har spillet med ham. Hej Rejstrup! Velkommen til streamen. Nej, det er rigtigt, Nordfast Nightboard kan ikke nå at følge med. Klap af, den ser voldsom ud den der jo. Hej. Hvor folk den ud, Tobias. Den ser da stor ud i forhold til hvor kort den egentlig er. Ja. Den er kun 6 meter. Åh, nu har du lige hegnet i vejen. Den der her. Den skal nok blive brugt. Den skal nok kunne bruges til noget. Ja, ja. Dag Rasmus, velkommen til stream. Hvor åbner du, Simon? Ja. Hvor meget har du i? Kunne 70%. Ja, men bare til morgen. Ja, men jeg tager på dagensfryser, og du skal tage dreje. Åh, jeg troede den var længere, den der sightning, det var den så åbenbart, ikke? Du.
Er du med i? Ja. Hvem er første af det? Astro. Det er Thomas. Jeg lovede ham at streame i dag, og jeg overholdt det. Ja, det er faktisk ikke engang løgn. Det er rigtigt, ja. Astro, skriv til ham, at han bliver nødt til at komme herind. Tobias har overholdt sin aftale. Der er ikke nogen grund til at spørge om, hvornår det er, vi gør det. Hvorfor er du så rød i hovedet? Jeg har bare fået solen over først, og bare sige spare to. Mine arme, de brænder og bare helt. Er det sådan, man pløjer i Danmark? Hej Nygaard! Hvad? Er det sådan, at man pløjer, eller hvad? Hvad tænker du? Jamen, jeg kører rundt. Det gør jeg. I hvert fald med den her. Okay. Jamen, jeg spurgte bare. Det er jo også kun et spil. Ja, ja. Stille ved. Spørg bare. Ja, den er også pissefesen, den her. Det kunne godt have haft en lidt bedre lyd, synes jeg. Arh, men for fanden rejst op. Skriv til ham på en eller anden måde. Han må være online et eller andet sted. Jeg har sendt en snap til ham. Ja, jeg har hans telefonnummer, hvis det er. Har du det? Ja, det tror jeg. Okay. For sidste gang, hvor der var, han sendt til Vatterstad. Nej, til kundepakken. Han sendte jo til kun det, der sendte jo. Nå. Det er nu Jesper. Er den virkelig 6,6 meter? Det er ikke. Nej, er der kun 6 meter? Men det kan jeg bedst mig, det ser den altid lidt højere. Kan du ikke spille EU Truck Simulator igen en gang? Det gør jeg om torsdagen, cute dog. Det var bare lige ham der Jesper der, Nordkast. Kører du med GPS også, Simon? Kørte du med GPS? Nej, ikke lige der. Nå. Gør det nu? Ja. Hvad er det, du misser? Det tager jeg med. Nå, okay. Du tømmer bare ned indenover. God aften, farmer Bjarne. Velkommen til. På sådan en høj hellig søndag her.
Jeg fik 7 myggestik i går af for den lede. Ja, det må jeg da nok sige. Jeg får ikke myggestik. Myggene gider ikke have mit blod. Det samme her. Det er luksus. Det er dejligt. Ja. Så kan man ikke døje med sådan noget. Det er mig, der takker Bjarne, fordi du gider at komme og kigge. Det er en eller anden grupper, faktisk, hvis det skal være rigtigt. Det er ikke engang en plov, jo. Nej, det er sådan grupper. Ja. Det virker som en plov. Ja. Ligesom den der gympa der. Den pakke der, der man kan få. Ja. Så er jeg heller kørt med den her. Vil du det? Ja, den kan da Josef-ben i hvert fald også godt løfte. Ja. Kun fordi Josef-ben kan løfte den, eller hvad? Ja, Josef-ben kunne ikke løfte de der jumper der. Nå. Norfas, han var med ind og spille. Ja. Der kunne jeg også benene ikke løfte den. Okay. Det er jeg glad for, at du synes, farmor Bjarne. Skal det bare sælges, eller skal det bare... køres i på gården? Jamen, jeg ved ikke, om du kan nå at følge med, hvis du skal ned og sælge det. Hvor henter du mods? Mod hoster, FSUK, modhub, Farmings egen hjemmeside, mange steder. Men det var de mest basale, i hvert fald. Det er de mest normale hjemmesider, folk bruger. Ja. Så skal du ikke bakke, vel? Hvorfor det? Det er fordi jeg var ved at over skulle dreje rundt, men så kommer du bakke til venstre. Nå. Altså, der er mange, der bruger den hjemmeside der. Det er sådan noget vinky. Det er der mange, der bruger. Nej, jeg bruger den ikke, René. Hvad er det? Jeg rejser, og jeg er ved at overhale Simon, det ved jeg godt. Har I fået lidt øl her i ferien? Ej, farmer Bjarne, jeg drikker ikke. Jeg er på smertestillen, så jeg må ikke drikke. Jo. Hej, Mathias. Jeg fik øl i fredags. Fredags er på enkelte. Kun to øl, men det var det. Men Rejstrup, nu kører Simon heldigvis hurtigere, end jeg gør. Det eneste sted, jeg henter mod fra, det er fra egen hjemmeside, og så gaming moding. Det er det to sted, jeg prøver på. Ved du, hvor mange subs du har på Twitch? 6? Jeg har 6 styks. Det er helt utroligt at tænke på. Ja. Det er vildt. Det er det i hvert fald. Hvad med dig, Fjerm og Bjarne? Har du fået nogle øl i ferien? Nu når du spørger os jo, så må vi hellere spørge dig jo. Har I haft en god forlænget weekend? Det har jeg i hvert fald. Hej Fjerm og Johan. Den har været god, selvom du er blevet solbrændt. Ja, selvom jeg er blevet solbrændt, ja. Ja. Åh, det går da også kun lige bare det der, Tobias. Ja, ja. Jo, jeg har fået en hel del. Det skal der også være plads til. Ja. Skal du da? Jeg tror, du kommer til at holde vejen, Kim. Farmor Johan, det er en grupper af en slags, der fungerer ligesom en plov. Hej Nugget! Det minder mig om, jeg har en brus Nuggets på MacD. Ja Glenn, det er det. Jo, det gør den Concola, men man skal host med et vis antal viewers. Streamer du, du streamer der lidt sent i dag? Det gør jeg. Jeg har ikke haft tid til at streame hele dagen. Men jeg har haft lysten til det.
har sendt dig en snap. Mange tak for following. Ronja sætter stor pris på dit follow. Velkommen til stream. Sendt dig en snap. Nu har jeg fået flere snaps, så jeg ved ikke lige, hvem det er. Jeg har fået en anmodning. Jeg får ingen snaps. Har du haft en god dag? Jeg har haft en rigtig god dag, nok. Det er magt, det er simpelthen, ikke? Ja, Bjarne, snaps, det er noget, man drikker. Eller snaps. Snaps, det er noget, man drikker. Det er det i hvert fald. Og det er også noget, der er godt. Hov, nu går jeg til en tartan, for jeg skal ikke køre jo. Oh. Det gik ikke særlig godt med at få drejet ind mod den der... Moin, Ferguson! Det er mig, der spurgte dig om ven. Nå, okay, kutter. Har vi allerede streamet i 30 minutter? Hold op. Har vi det? Eller 20 minutter, faktisk. Ja. Når jeg lige er optime på, ja. Ja, jeg forstår lige tænke på, hvor meget du har været der. Med det der... Opstart, der. Tid, ja. Opstarten, ja. Ja. Hej, Simo. Har lige fået Big Bot DLC gratis i dag. Lækkert, Ferguson. Ej, jeg læste godt, Q-Dog. Har du sendt en snap over, cute dog? Kæft, det er så lang tid at åbne den skide snap. Den gik ikke, så jeg går ikke igen af mig her. Undskyld, jeg spørger, men laver I selv mods? Nej. Jeg redigerer lidt på mods. Gød. Er der ikke gød? Jo, der er kun, ja, den er kun gød, da det var, vi så den. Ja, ja, men jeg spiller også kun med gødning på et stadie. Ja. Hvad hedder du på Snapchat? Skru udråbstegn snap. Alle de snaps. Alle de dejlige snaps. Snaps? Ja. Mange tak for following, Jens Asker. Sætter stor pris på dit follow. Velkommen til streamen. Hvornår skal vi komme til snaps? Du kommer bare på næste fredag. Så tror jeg nok godt, jeg kan skaffe en snaps. Jamen, det er i orden. Så kan jeg godt være med op. Men så skal der være en flaske til mig kun til mig. Det tror du godt, du kan holde til. Ej, det kan vi sagtens. Prøv bare at få hun til at køre mig hjem, jo. Nå, nå. Har hun kørekort? Ja. Og du har ikke engang kørekort, er det ikke? er det ikke lidt pinligt? Hvad skal jeg bruge det til? Er det ikke lidt pinligt, Kim? Hvad skal jeg bruge det til? Køre bil? Jeg har jo det motto med at køre. Uden jo. Ja. Jeg har prøvet at lave mods, men det er jeg sgu ikke i hjernen til.
Det har jeg sgu ikke hjerne til. Altså, så nej, længe... det er satme heller ikke nemt at lave mods. Altså, så længe jeg, at jeg ikke har noget kørekort, så har det ikke noget klip i det, jeg har ikke noget tag. Nej, det er rigtig nok. Ikke? Du skal fandme også drikke hele flasken. Ja, det er rigtigt, Nordfast. Hvis jeg køber en flaske til Kim, så skal han også drikke den. Det gør jeg. Plus, det, Kim, husk nu, det er jo ikke kortet, der kører jo. Nej, det er jo det. Det er jo ikke kortet, der kører. Heller ikke. Jeg får en ny PC på onsdag. Bare det var mig. Bare det var mig. Ja, det siger jeg også. Nå, hvor meget har du i tanken, Simon? 60. Nå. Når du hernede til enden, så? Ja, jeg sanges. Det giver jo ikke så meget. Igen jo, så jeg kan sanges nå ud i mig dernede. Bare op igen. Mange tak for followingen, Farmer Bjarne. Sætter stor pris på dit follow. Velkommen til streamen. Jeg har alt der på Snapchat. Simon, han sender mig en Snapchat. Ja, yeah, han har også sendt den til mig. Vi mødes på midten. Ja. Yeah. Det gør I. Han ligger det bag dig, Simon. Har jeg set. Men det står for meget, så jeg ikke kan se ham i mit sidespot. Hvad gør koppen? Koppen gør egentlig ikke noget. Det er bare der alle subs og alle donations og alle followers ryger ned i. Det er egentlig bare for sjov, man har den. Ja. Yeah. Mange bruger den, synes jeg, at man kan skyde hinanden ud af koppen. Ja. Yeah. Indtil han ikke gider mere, tænker jeg. Så at du var i chatten inde på BlacksGamingDKV2 stream. Tror jeg, der skulle stå. Ja, Ferguson, ja. Det var jeg. Ja, kan godt lide at se... Ja, busted. Goddag, Firelight. Hvor lang tid streamer du i? Til klokken 9? Så det er en time og et kvarter nu. Hvor downloader man grupperen? Søg Farming Simulator 2017 John Deere 2100. Så finder du den på Google. Ja. Jamen hej Tobias. Ja, hej Simon. Kører det side og side? Kører du? Du kører kun 10, ja. Jeg mener, ja. Du kørte hurtigere end mig. Jeg er kun 10 og bak. Og så ind igennem alle avnerne. Det er dig, der gør køleren ren. Hvor mange af jer har traktorkørekort? Jeg havde traktorkørekort, nu har jeg bilkørekort. Jeg havde traktorkørekort, før de tog det til mit og lærte noget i bilkørekort. Ja, lige præcis. Okay. Hallo? Drenge? Hallo? Ja? Røg I ud? Hvad laver I? Nej. Jeg sidder herinde og kigger på to trætser, der holder. Og en trætser, der holder inde i hækken. Jeg røg ud. Simon, han lagger. Det gør jeg da ikke. Det gør jeg også. What the fuck, nu lagger TS helt vildt. Det er pæst. Ja, det hele lagger helt vildt lige nu.
Jeg kan ikke komme ind i træ. Okay. Det er serveren, der lagger. Serveren nede, hva'? Ja, farmer bjerne, det tager. Røg du også ud? Jeg røg også ud serveren til sidst. Prøv at skulle logge ind på serveren igen. Ja, men det er bare mad lige Nordfest, fordi det er også vores teamspeaken, der er galt med. Ja, team... Nå ja, den kører over 39, jo. Ja, nå ja, det gør den sgu da også, ja. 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 Hej Arthur, så... velkommen til streamen. Det er de 30, der er galt med i dag. At den skal ødelægge sådan en stream. Rape Nation! Vil lige hurtigt et smut i bad, og så skal jeg nok i bad. Lige et hurtigt smut i bad, og så i bad. Jeg tror, jeg tager en bag, eller en... Nu virker serveren igen. Ja. Jeg ved ikke, om serveren lige har genstartet eller andet. Det er godt tyde på det. Det er ikke noget, jeg har sat den til i hvert fald. Hej Samsung. Nej. Jeg tror lige, det skulle til at være en rigtig, rigtig kort livestream. Mhm. Men åbenbart ikke alligevel. Jeg går nok cute dog. Hej Lukas, velkommen til stream. Jeg har også problemer dernede, hvor jeg sidder nede, når fast. Speaking. Ja, så kan vi godt tørre sveden der panden i bjernen, det har du helt ret i. Ja. Jeg troede lige, at det hele det gik ned. Ja, men de også har problemer, så er det den Nitrato'en jo. Ja. Det er den Nitrato's hjemmeside, der er lavet med. Det er nok den Nitrato server, der kom, Kokse lidt over. Ja. Den skulle starte igen nu, hedder det... Nu er det start... Amanda. Ja. Hvad, har det løbet at regne i dag, eller hvad? Ja. Har det? Jeg har ødelagt min computer, så kan jeg ikke spille farming. Hvordan har du ødelagt den? Hvem snakker du med i dag? Luca... Eller ikke Lukas. Simon og Kim. Det var Lukas, der skrev. Jeg skal lige hen og hente noget is. Lækkert. Hvorfor streamer du på den her tid af dagen? Fordi jeg har haft lyst til at streame hele dagen, men ikke haft tid. Hvad dagen flit jeg på en søndag aften? Ja Kasper! Det er noget helt nyt. Det er sjældent, det sker. Også for det, du havde en aftale med Thomas. Ja. En særaftale. Og så er han her ikke engang. Nej, det er for dårligt. Skal du have et nyt tastatur? Ja, det vil jeg rigtig gerne have, Lukas. Det jeg har, det er sådan billigt fra Netto.
Det er også meget godt, synes jeg. Der mangler en alt-tast. Nej. Jo. Det synes jeg ikke. På det tastatur, jeg har, gør der i hvert fald. Ikke ved mig. Jeg har så altså lavet min egen alt-tast. Har du lavet den? Ja. Hvordan det? Jeg keybindede den bare. Så mistede jeg bare en anden tast. Det er fandme lækkert, så er der noget at se på. Det er jeg glad for, at du synes, Kasper. Jeg har brændt mit CD-drev af. Hvordan delen brænder du dit CD-drev af? Om aftenen er det så ikke nu, man skal sige bedre sent end aldrig. Det er rigtig glad. Bedre sent end aldrig. Ej, så jeg er ikke engang tæt nok på. Og så er jeg for tæt på. Det er godt det her. God aften, Lashy Boys. Har du fået en ny plov? Det har jeg, Lukas. Den er større. Og bedre. Og bedre. Hvad skete der lige der? Det ved jeg ikke. Det var bare lidt min speeden, der gik lige lidt hurtigere, end jeg skulle gøre. Jeg tror du på computeren? Ej, det var heller ikke smart. Ham der er Nordfast, må han aldrig være med til at spille længere? Jo, det må han godt, men han har ikke rigtig lysten til det. Det havde han i hvert fald ikke sidst, jeg spurgte. Hej Sebbe! Men der kommer en dag, hvor... Nej, prøv at se, hvem der kommer på nu! Thomas! Ja! Yeah. Thomas! Smanker vi bare lige, han skriver i chatten. Jamen, det er han, farmo Bjarne. Det er han. Tag 13 eller 14? Ja, 13. Ja, 14 først. Jeg skal bare lige finde en måde, hvor jeg kan sætte skærebord, uden at det står i vejen. Hej Thomas, og tillykke med fødselsdag. Tillykke Thomas! Tillykke med fødselsdagen, Thomas. Så fik rejst op alligevel for mig herinde alligevel. Så kan jeg ikke lort det. Jeg vil prøve at få den derover, hvor du står. Du kan bare bakke den ind til Mark 13. Og hvad? Den der åbning der, så bare bakke den ind, så den ikke holder vejen så meget. Jamen så... Nej, det kunne jeg gøre. Men nu sidder den herovre. Nu går chatten fuldstændig amok. Der er mange, han skal skrive tak til. Ja, jeg tænkte, at han vil skrive bare én ja. I stedet for. Mange ja, tak for following, Mads Holm Justesen. Sætter stor pris på dit follow. Velkommen til streamen. Men så løber først ind, Thomas. Jeg er spændt af. Ja. Hvor gammel bliver du så, Thomas? 10? Det er mentalt. Nå ja, det var ikke mentalt. Ej, nu begynder TS med at lagge igen.
Nu holder det vist. Åh, Thomas, vi har problemer med Nitrado, bare lige så du ved det. Nej, jeg må ikke streame om aftenen, Simon. Det kan være, jeg får lov til at blive på serveren nu. User in your channel timed out. Vil du ikke stoppe med at ryge? Ej, jeg må ikke stoppe med at ryge. Connection lost. Ja. Nej, Glenn, jeg må ikke stoppe med at ryge. Ja, det gør det, Bjarne. Connection lost. Åh, ja, jeg tager jæsten igen. Drenge, jeg tror desværre ikke, vi rigtig får lov til at spille i aften. Mange tak for following, Jakob V2MC. Så du stor pris på dit follow. Velkommen til streamen. Det er svært at forklare, Glenn. Steffen, det er svært at forklare, hvorfor jeg ikke må stoppe med at ryge. Hvis vi nu bare kunne få det her skide TS op og trying to connect, fail to connect server. Bad getaway. Nitrado er nede, drenge. Og piger. Nitrado er nede. Nitrado er oppe igen. Så er der liv i det igen, tror jeg. Ja, der er liv igen. Ja, ja. Ja, vi kan snakke her også. Vi kan snakke her, ja. Ja, ja. Ja, der er alle vejene. Ja, jeg tror, vi kan snakke over det hele igen. Må jeg håbe? Ja. Buddy left your channel. Channel switched. User was moved to your channel. Så må vi lige prøve ind i spillet, se om vi kan joine serveren igen, om den har gemt det, vi har lavet. Nope, serveren er nede, så den har ikke gemt det, vi har lavet. Nå. Så må vi bare gøre det i morgen. Det kan være, at den er nede på en søndag. Ja, jeg prøver lige at gå ind og kigge, om jeg kan se noget. Har sendt en snap. Glenn, det er ikke kun... Det er ikke kun TS dernede, det er også vores multiplayer, eller vores 24/7 server dernede. Det er ikke kun TS, det er galt med.
Har du også betalt for det? Ja. Der går lige et par dage nu, før jeg skal betale. Ej, nu er de trappe ned igen. Drenge og piger, jeg tror desværre, vi bliver nødt til at sige, at det var det for i dag. Ærgerligt. Nu vil jeg ellers gerne have lavet sådan en fødselsdagsstream for Thomas. Og så vælger det hele bare at fuck op. Serveren den skulle være kørende. Ja, hashtag blame i trætter alle sammen. Serveren den kommer ikke op, tror jeg ikke. Ja, jeg håber, at det bliver bedre i morgen, Bjarne. Nej, Thomas, deres hjemmeside den er nede. Deres hjemmeside den popper op og popper går ned og popper op igen og går ned igen og kommer op og så igen og går ned igen. Den er meget ustabil lige nu. Jeg ved ikke om de er ved at lave noget service på det. Lukas, den har fundet over Google. Jeg så en britisk live, eller ikke britisk livestream, men en britisk YouTuber bruge den. Så fandt jeg den på Google. Morgen Kasper, du kommer lige i det øjeblik, hvor vi ikke kan få noget som helst til at køre. Og mig, hej Mathias. Du kommer også lige i det øjeblik. Og Rasmus, han kommer også lige i det øjeblik, hvor det hele det bare kører lort. Jamen Thomas, jeg kan bare fint komme ind på deres hjemmeside, og serveren den skulle være op og køre, men jeg kan ikke finde den. Det er jo bare fedt. Det er mega fedt. Serveren den kører på fuld tryk. Den siger endda, at den har været oppe i 15 timer. Men den er ligesom nede. Hallo? Ja, lad os få noget hashtag blame nitrato i chatten. Hashtag blame nitrato allesammen. Genstart serveren. Jeg kan da godt prøve. Så alt det, vi har lavet, det er bare tabt. Jeg synes bare batteriet var ved at være varm. Så er serveren op og kører igen. Nej, det har gemt noget af det.
Det er ikke meget, den har gemt, er det da. Simon? Ja? Serveren er oppe igen, hvis der er. Ja, kan jeg se. Hamten Bitte, velkommen til! Velkommen til! Jamen skal jeg ikke bare tage over høst, Simon? Gør bare. Blame Nitrato. Nitrato, det er den hjemmeside, jeg har serveren på. Så er det ligesom dem, der skulle have skylden for, at det hele gik i cooks. Lækkert ham den bitte. Hvor mange er vi bare Kim? Kim han, jeg tror hans computer den gik ned, for I han er også gået af, hvad hedder det, af Steam. Nå. Jamen det var, jeg læste vist i chatten, at hans hans nabo har vist lukket for strømmen, eller for internet. Ja, okay. Så det passer sgu da meget, meget godt med, at det var sammen med Nitrato, det ikke kollapsede. Ja. Vil du tjekke mig og min storesøsters kanal ud? Vi har Simon og Karina. Nej, jeg er rigtig nået, for jeg bare time ham out. Det er reklame, det bruger vi ikke her på min stream. Desværre. Oj. Jamen Thomas, den her der har været udmærket. Jeg har fået lidt for meget sol, godt nok, men det er nok min egen skyld. Er man vild med reklamer, skal man bare se tv. Det er rigtig farme, Bjarne. Ej, der kommer også reklamer på min stream en gang imellem, skal det lige siges. Mange tak for following, Gigas fra Danmark, eller DK, ikke fra Danmark. Eller Gigas. Gigas fra DK. Mange tak for dit follow, til det store pris på dig. Velkommen til streamen. Ej, det kan det ikke, Bjarne. Hey, wake up. Jeg tror, Kim er den tilbage. Ja, hvordan gør. User was moved to your channel.
Goddag. Ja, goddag. Igen. Så kunne du være her igen. Ja. Det var lige pludselig min nabo, der lige tog med det. Så det var... Den første gang, jeg var disconnected der kunne jeg ikke høre jer eller noget. Jeg troede, streamen den gik ned og det hele, så jeg troede, de havde genstartet nettet herhjemme. Ja. Gigas, skriv udropstegn, gjør ind i chatten. Det skrev Thomas her lige for dig. Hør det godt, når fast. Opført ordentligt. Nå. Ja, vi prøver igen. Men kan vi blive i gang med Mark 11 igen? Ja. Nej, vel? Jo. Du siger det forfra, hvad vi siger. Ja. Fiskesvæk, jeg bruger Logitech G29. 27, ikke 29, 27. Du må sige forkert, Tobias. Ja, jeg sagde forkert. Det er noget skidt noget. Det er det altså. Noget skidt noget? Hej Benji. Velkommen til stream. Nå, så skal vi lige se. Prøv at sige det igen. Ja. Det lyder bare ligesom om det lagget igen. Du lagger lidt. Ja, det gør du også. Okay, ja. Lad være med at synkronisere, Kim. Jeg vil gemme for helvede. Jeg vil nå at gemme, inden serveren den lukker ned igen. Selvom jeg ikke har nået så meget. Og har i det. Ja, vi er altså blevet hakker i det nu. Ja. Ja. Jeg tror bare ikke, du skal streame noget. Nej, jeg tror ikke, jeg må få lov til at streame Nitrato. Jeg skriver lige til dem, og så må de... Det er Nitrato igen. Jeg prøver til dem. Altså, ja, det er præcis meget fast, det er Nitrato igen, ja. Jeg er inde. Jeg skal lige logge ind til mig, men hvis jeg kan nå det. Nu er du safe, Rudy. Safe! Jeg var bare lagt ud på serveren, kan jeg mærke. Ja, samme her. Det er på 150 ping. Ja, det gør jeg dog ikke. Det ligger, jeg ligger kun på en 50 ping, men... Har lags faktisk. Jeg kan godt se på streamen, at jeg lagger der. Ja. Der er to Kim nu. Er det? Ja, du står bare selv. Det er ikke bare. Sådan der. Der er jo igen, Fagusen. Det er fikset. Fiskesvæk, det gør du på torsdag. Hvad tjener man bedst penge på i FS17? Brabballer. Ja, eller skov, men hvis det skal være sådan rigtig farming, så skal det være brab, eller ja. Ja. Hvor mange timer har du spillet i FS? Jeg har spillet 526 timer. Jeg har spillet 503 timer. Ha! Jeg har stadig over timer. 296. Hvad? Bare Kim. 296 timer. Har du ikke spillet mere? Nej. Kan du ikke spille ATS? Ej, jeg gider ikke ATS. Jeg har kun spillet noget truck. Jeg har kun spillet det, når det er via streamet. Nu er faktisk sådan til at snakke med Anders. Ja. Gør han. Kom så, Nitrato. 3 kvarter endnu. Kan I holde det? Ja, det tvivler jeg på, men... De får sikkert mange mails inden nu. Ja. Hvor mange timer er det nu, Paul han har i farming? Hvad ved jeg ikke? Boks nummer 500 eller andet. Er han kun det? Ja, lidt over. Ja. Men han spiller ikke så meget. Farming med jo. Nej.
mere GTA eller Minecraft. Ja, i 15 der fik man sindssygt for træerne. Det gjorde man. Ja, 542 timer. Hvorfor hører jeg sådan noget bordemusik? Dag Kevin, velkommen til stream. Halløj Magnus. Benji, det ved jeg ikke. Jeg har sagt, vi skulle have Mark hver 20, jo. Jo. Og have høstet den, inden vi stopper. Ja. Og den kostede, hvad var det, 1,5 million, vi kiggede på? Ja. Så hvis vi skal til at være færdige med mappet, så skal vi til at lave noget mere wrap. Ja, det skal vi faktisk til ind, ja. Men over er faktisk så græs igen. Nej, og så vel. Bare lave det til biogas. Og er til biogas i stedet for? Ja. Finsnitter eller bare opsamler rum? Finsnitter. Ja. Jeg har snart 1000 timer i farming og 1008 i ETS2. Shit, Lukas. Lad være med at se så sur ud. Det er ikke meningen, at jeg skal se så sur ud. Spiser is nu? Jeg kunne godt have is. Det fik jeg i går. Og pandekager. Der er nogen, der kan, hva'? Først så kom hun der i GF-mas, fruen. I GF-mas med pandekager og is. Så skrev hun til mig, skat, vil du ikke have en skål is? Jo, hvorfor ikke? Så kom hun over med en skål is til mig. Det var så lige en Ecuador is der. Okay. Wow, det var frøden nok. Det var en god ind, hvis jeg hænder lige en is. Skål ja. Fast. Hvornår stopper I klokken 9? Flabet må fast, du er. Jamen det kunne jeg også godt, Thomas. Det var noget dårligt. Du kommer lige forbi mig noget is, gør du det? Nå, du kommer. Det er rigtigt, du er med ind, jo. Ja. Ui! Det var lige en ny snitter. Ja. Der har vi råd, så har vi det. Ej, vi har 89.000. Jamen, så har vi over til en ny snitter. Så meget gør sig helt lækker i det. Åh, det er godt. Tror nok, det gør. Tror du det? Altså, det er $80,000, skal du tænke på. Og til sådan en gammel TX90 der. Det er euro. Det er euro, der. 90.000 euro, det er altså også en del. Prøv at jeg kan køre ind i kornet! Gør det heller ikke. Jeg snittede det kun. Du kørte i skærbordet i hvert fald. Ah nej, der er masser af plads i skærbordet nu. Nej, du trykker mod skærbordet nu. Gør det? Ja. Hele majsasken, den kørte lige til siden. Nå. Nå, det er lige meget, fordi jeg vender rundt nu. Hvorfor er min musik så lav? Det er kun fordi den står på 10%. Nu opdager jeg lige, vi snart skal køre med mad igen. Ja, vi skal rydde op ned ved køerne. Der er kun 19% clean. Ja, men jeg venter på Martin, han får fikset mappet. Åh, ja, det er rigtigt, ja. Det er noget, man, du skulle fikses til dig, ja. Ja. 70 C'er, mand. Siger
stats. Hvad synes du om Blix? Blix Gaming DK V2? Han er da udmærket. Altså, jeg synes han er udmærket, bortset fra at jeg synes det var lidt urealistisk, at de kørte 15 km i høstet i går. Ja. Og Maritasken kan have over 30.000. Ja. Liter i. De kører lidt urealistisk, men ellers så var han en fin streamer, altså. Han gør det godt nok. Ja, ja. Altså, hvad var det, nummer 2 4 timer stream, han har lavet ud for de sidste tid, siger han? Ja. Det er sådan noget. Jeg kan ikke holde til at lave en 24 timer stream, så... Længere den ikke. Så må vi lave en for dig. Ja. Det bliver. Ja, jeg var i chatten faktisk, det er rigtigt. Nå, okay. Det lyder bare ligesom om det lagge igen. Det har vi ikke lyst til at udtale sig om, fiskesvæk. Åh, hvad er det sød. Nej. Vi kender det ikke, jo. Du streamer ikke, jo. Gør du det? Den kan jeg ikke engang gøre. Vi ses til næste, Fias. Hva? Vi ses til noget. Ej, du kører hurtigere end mig. Vi kører kun 10, jo. Det er, Lukas, jeg er altid sød. Hvem er Bubber? Det er Simon. Hvor fast? Nu skal du være sød. Ej, nu stopper I altså, Thomas. Måske ikke mig. Benji, jeg vil helst ikke skrue højere op på musikken, fordi så ellers så kan jeg ikke høre Kim og Simon. Hej, synes høen, Jan. Jo, på YouTube. Jeg skal streame klokken 16 på Markus Pedersen. Nej, ingen reklame, tak, fisk. Det ved jeg godt, Thomas. Jamen, tak lige mod, Bjørn. Tak, fordi du gad at kigge med. Ferguson, enten et Logitech eller et Razer. Mange tak for following, Jesper02. Sætter stor pris på din follow, velkommen til stream. Du skal vel ikke have mekanisk, så kan du det? Nej. Nej, det tænker jeg. Hvad så er det Louis Krog? Louis 5, Louis og Krog. Jeg kan ikke udtale dit navn. Pis. I er alle sammen søde. Tak, Kasper. Benji, det er egentlig bare for sjov, det er bare så man kan se hvor mange follower og subs og donation og sådan noget man får. Du kan ikke se det faktisk, fordi det ryger ud også jo. Ja, men det ryger ud over, ja. Ja. Altså det er sådan, så du kan gøre det, hvad kan man sige, slå hinanden ud af klassen. Jo højere donation der er, jo mere kommer du ud. Spears? Ja? Kommer den her stream ind op på YouTube, efter at der har været sådan nogle problemer. Kan du vente lidt? Jeg sidder og streamer nemlig. Ja. Hvad var det, du sagde, Simon? Jeg var om, den kommer op på YouTube her og streamer. Ja, det skal den næsten, selvom der har været problemer. Ja.
Har du kigget på Logitech G eller 510 tastatur? Nej, Lukas, men det kan jeg da gøre. Ja, Thomas, du siger noget. Ferguson, jeg har ikke rigtig kørt i Massey Ferguson, så jeg kan ikke rigtig udtale mig om det. Luis. Okay. Vil du lære det sidste af, eller? Tobias? Ja? Husk at gemme sig, han ikke... Jeg har gjort det. Ja, det var bare så, han skulle til at høste helt mange igen. Ja, man har det igen. Ja, vil du have solgt, eller vil du have bare silo? Ja, Rasmus, jeg er ved at planlægge det. Det er bare lidt svært, fordi jeg vil gerne finde en måde, jeg kan sende en besked til jer, kun jeres subs på. Eller så må I jo bare skrive en besked i chatten, og så må jeg jo sende et link til jer der. Men jeg arbejder på det, Rasmus. Rasmus Eriksen, der er autosave på. Hvor fanden står skærbordshånden? Det står derovre. Solgt eller ikke solgt? Jamen, jeg vil gerne have det solgt. Hvor det så var mest henne nu. Var ikke bedre, at du kører med fuld løsgiv? Jo, men herregud. Den der. Den nede i bunden, er det ikke der? Jo. Den nede i skoven, der nede i bunden. Jeg ved ikke, om du kan nå tilbage, før jeg er fuld. Ej, må den ikke, jeg kan det. Hvis du kører rigtig vej, så er det for nogle problemer. Der har været nitratoer dernede, der hvor jeg har hostet min server. Der var et hegn. Det er rigtigt, Thomas. Det er rigtigt. Det har jeg ikke lige skænket den tanke. Shit, der er læs på den her nu. For eller bag? Bag. Jeg ved ikke, om du kan huske mig. Jeg har også en anden profil, The Two Boys. Jo, det kan jeg godt. Luis. Jeg tror, vi høster den her mark færdig, og så holder vi. Eller høster den her mark, og så holder vi. Jeps. Det er bare i orden, Benji. Godnat. Sov godt. Ja, sov godt. Altså, jeg er nede ved biogas nu. Jeg må ikke gerne over det.
Hold da op, Rasmus. Det er alligevel også lang tid. Det er i hvert fald mere end en time. Det er mere end en, ja. Du er da ved at være træt. Ja, det kunne være, at jeg bare skulle holde. Og så bare være kampklædt til i morgen i stedet for. Det kunne vi også gøre. Kommer der moneter? Ja. Det lyder lækkert, Rasmus. Rasmus, det ved jeg ikke endnu. Jeg skal lige have fundet et map og sådan lidt. Et map, der ikke er alt for stort og sådan lidt. Jeg har faktisk et godt map i hovedet allerede. Mm. Vi har spillet i det en gang. Har vi det? Ja. Lasper? Nej. Var du derinde? Nej. Mm. Vi gik konkurs i det. Ah. Lovfordrer du? Nej. Ej, love folk gik vi ikke konkurs i. Mm. Hvorfor et map, de går konkurs i da? Jamen prøv at se, om vi ikke kan få det startet ordentligt op. Det var det der... Green der, eller hvad det sagde? Ja, Green River. Ja, Green River. Rigtigt? Jo. Jo, der er kommet nogle nye opsætninger til dem. Ja. Til mappet. Så jeg tror faktisk, det kunne være fedt nok at spille i. Det, Lukas, han kunne allerede huske det. Du tager bare... No ja, name. Hold om. Der er faktisk mange maps, der er kommet fra, fra 15 år til 17 år nu. Ja. Det er ikke planlagt endnu, Rasmus, sikkert. Nej, det er ikke helt planlagt endnu, hvordan det bliver. Men det bliver højst sandsynligt helt weekend. Ja. Jamen så... Ja. Vil du reklamere på en stream? Fiske. Ja, jeg tror jeg holder for i dag. Det gjorde den. Altså, jeg er med så træt. Så det bliver en kort ja, det. Stream fuld af problemer. Ja. Bra. Så ja, men mange tak. Jeg håber, I har nydt at se med på den lille korte livestream. Nu lovede jeg jo Thomas at streame. Det var godt nok ærgerligt, det blev så sent. Havde lige noget privat, der lige skulle klares for os. Men ja, hvad siger du? Men du fik jeg sagt. Tillykke, Tom. Det gjorde jeg. Over stream. Det gjorde jeg. Så du holdt din aftale. Det gør jeg. Så jeg håber, I er nyttet sig med. Som altid, så smid et follow, så er I med på min næste livestream. Ellers så vil jeg gerne takke for god ro og orden. Og så håber jeg, at vi ses på næste livestream. Men indtil da, kan I have det. Moin.